Hallo? Ja. Ej, det er altså lidt creepy der. Er det ikke? Ej, jeg er ikke sikker på, at det er ikke kunne sige. Hold nu bare kæft, Eva, og følg med os andre, ikke? Jessica, ved du hvad? Jeg gider ikke det der pisse mere. Jeg tager hjem. Hallo, hvad fuck? Okay, nu vil jeg virkelig gerne hjem. Ej, Eva, det kan simpelthen ikke passe, du kan finde ud af at åbne en fucking dør. Okay, slap dig af. Hold op, vi finder bare en anden udvej. Du skal fucking ikke gå videre. Hvorfor skal jeg ærligt gå sammen med dig, Eva? Ja, det er rigtigt. Jeg synes, det er sjovt at gå sammen med dig. Hold nu kæft. Hvad skal du altid være så den? Jeg er fandme ikke ved, jeg bare er. Okay, hvad er det her? Det gider jeg ikke. Jeg ved det. Altså, der er ikke den der. Der er ikke den der. Eva, prøv lige at kigge bag dig. Hvad mener du?